Goddag og velkommen. Dine yndlingssoldater er netop tilbagevendt fra krigen, og han er klar til at lave endnu en tour of duty. Sidste gang der vandt jeg Diamond Camo til min RPG'er. Den skal jeg selvfølgelig ud og flashe lidt, så min RPG'en er valgt, Diamond Camo er valgt. Og så tænkte jeg så, samtidig kunne jeg lige gå efter den næste camo til PDW'eren her. Art of War jeg går efter, så der er ingen perks equipped. Så ellers så er der bare attachments på våbnet, og så er det et ekstra udstyr hernede, som jeg sandsynligvis glemmer at bruge alligevel. Men lad os prøve at se på det. Jeg tror, det bliver kill confirmed. Så gælder det selvfølgelig om at lige få flashet RPG lidt. Nu hvor den er så goddamn fine. Det kunne være fedt, at man lige kunne få et kill cam med den. Så alle andre folk kunne få lov til at se den. Jeg tror faktisk lige, jeg vil prøve at gå efter den. Sådan noget. Jo, jeg skal skåle noget for mød. Ellers sidder jeg bare og råber ind i mikrofonen. Okay. Prøver vi lige at gå lidt fremme her. Oh, shit. Ah, shit. Hey, bitch. Oh, yeah. Skal vi lukke. Ah, shit. En bandit. Ah. Jeg har desværre ikke lige fundet punkt for den. Ah, på det så fint, den er. Look at that rifle. Ah, yeah. It's an RPG rifle. Prøv lige at se. Vi gør den lille gang. Skyd vores glorious rifle her. Oh! Ikke så glorious. Men det er lige meget. Vi har... ramt bilen. Det var den, jeg gik efter. Dem kommer jeg godt efter med det våben her. Det er sikkert dem, der er rimelig nemt. Fordi det gælder bare om at få 150 kills. Og den får man bare altid bygget op bare ved at spille med den. Så det er lige om man spiller godt eller dårligt eller hvad man gør. Okay, det er ikke så godt ramt den op. Der er lige en herude. Hallo my friend. Det så lige ud som han overlevede, men jeg tror bare han lavede sådan en dødsanimation. You've been killed by the diamond. The diamond RPG should be honored, my friend. Ah. Sådan går det, når man smider sin diamond RPG. Så dør man. It's all about the bling bling. Oh shit. Prøv at se, det er der faktisk, jeg snakker om i mine andre videoer. Men hvis man rammer ved siden af dem, og de har den der goddamn vest på, jeg tror den hedder ballistic vest eller sådan noget. Så dør de simpelthen bare ikke. Han havde den så ikke på, men det ved jeg vel ikke, fordi den var lidt for langt fra ham. Kom da. Show me your cliff face. Oh yeah! Oh shit. Oh yeah! Bare håb, de ser killcam. Så de virkelig bliver skudt med The Glorious Diamond RPG! Oh. Advised, hostile care package inbound. Be advised,
Hostile hunter killer drone inbound. Skal du huske, jeg har det med ham? Kan vi smide den der? Oh shit, der var lige mand derovre. Ah, den var ikke færdig, der var den det. Johnny boy. CXD and your AO. Friendly UAV inbound. Oh yeah. Kill confirmed. 71 skud i maven. Hostile lightning strike inbound. Okay, der ramte sig så godt der. Det er meget. Bare når man nok skud i magasinet, så bør man ikke ramme godt. Oh ja. Sentry gun ready to deploy. Kill confirmed. Anda. Ah, ikke så på bling bling som jeg regnede med. Kom, hvis jeg ser det ikke. Sådan der. Det er bedre. Så fint den er. Jeg kan bare ikke glemme det. Så bare lige skinne ned i solen. This is your time to shine. You're in the spotlight now. Mr. RPG. Oh, ja. Yeah. Nå. Man kan aldrig sådan rigtig tab. Når man har en Diamond Camo RPG. Kan jeg vide, om den er død til? Har man skudt på? Der er ikke lige sted, han kunne falde ned eller noget der. Det var fik assisted suicide. Løb bare lige foran ham. Ikke lige den bedste taktik. Prøv at sætte den her turret op. Shoot a man in the back? Really? Oh, no. I'm in London. Ja. Åh, okay, det er en sindssyg gun, okay. Skulle sige, den var der også en anden af en kammerat. Hello! Hello, my friend! What is wrong with you? Ej, jeg har ikke lyd på, så han kan ikke høre mig. Vi kan lige mute ham. Så jeg finder ham, der er der. Sådan der. Så ikke forstyrre det her glorious øjeblik. Så kan jeg lige min sindssyg gøre en headshot. Kill denied. Yep. Our cause hangs in the balance. Stop them. Friendly UAV inbound. Ay. Den skuddel slap ikke levende fra. Men, så er det godt, jeg har den her. Okay, den hjælper mig så ikke så meget.
Det var bare ham sniperen, der skød mig. Men har han nogensinde overvejet en RPG med diamanter på? Altså, jeg tvivler. Oh, ja. Yeah. Been killed by the glorious diamond camo gun. The man with the diamond camo gun. Burde være sådan en ny James Bond skurk, faktisk. Glorious. Let this defeat fuel you. Oh. Okay, ikke helt til glorious, når vi lige får defeat. Hvad? Ja. Vi fik det mindst til positivt kill death, så er der sådan en personlig sejr. Jeg kan altid gemme mig bag. Skal vi måske lige tage nogen til. Det er vigtigt, at man skal lave en anden klasse så i mellemtiden. Jeg kan lige prøve at se på det. Det er selvfølgelig vigtigt, at vi har min RPG med, som er fyldt med diamanter på. Fik jeg nævnt det? Ja, det er god med dig. Du bliver ikke medlem af Clan Face, hvorfor du kan tale på Xbox Live. Boom. Unmute all. Bare til mute ham her. Sådan der. Lad os se. Shotgun. Rifle. Åh, den er max level. Lad os lige gå prestige med den. Boom. Så har vi nemlig heller ikke nogen attachments på den, og så kan vi få min fine RPG. Så skal jeg måske til den der. Den er mere overflade. Det betyder, at der kan være flere diamanter på den. Og så tager vi lige en 1'er, hvis vi kan nå det. Og vi putter lige en lightweight. Er der flag jacket, den hedder? Flag jacket. Og så kan vi lige tage en charge med en slags. Hvad skal det være? Concussion. Det gælder man bare om at få headshots indtil jeg når herop til 100 headshots. Når den er, den skal jeg ikke mere med, for jeg har fået goddammit diamond camo. Mm. So beautiful. So beautiful. Jamen. Det er lige den bane, vi spillede. Så tager vi det bare lige igen. Så populær var den nemlig. Boom. Hvorfor starter jeg med mit secondary weapon farm? Det gælder mig mit primary weapon. Ah, ja. Yeah. Det kan altså bare desværre kunne bruge killstreaks. Jeg burde se på. Åh, det ser godt ud, mand. Alle de der, alle de diamonds. Mmm, so beautiful. Den anden skal jeg bare logge on med, så jeg kan bruge den på, jeg tror faktisk godt, man kan logge on på folk. Kan man ikke det? Lad os lige prøve at se en gang. Ellers så kan jeg kun bruge den på killstreaks. Nu er der nok nogen lige herovre. Lad os lige se, om vi kan logge on på folk. Det kan jo være, at de har sådan en mobiltelefon eller en pager med, den kan logge på. Come on. Come on. I got to know, man. I got to know. Så. Det kan jeg ikke. Okay. Det kunne jeg så ikke. Jeg må vente på, at de laver en killstreak, så jeg kan bruge mit glorious weapon. Først ikke at huske. Og der er, det er også single shot, det mente den også. Snakker du om, mand, vi har et rør af guld, mand. Med diamanter smurt rundt om. We always have the advantage. Ah. Okay. Nu kommer jeg tænke om, at jeg faktisk er utroligt dårlig med den her fald. Kan du vide, om den anden en, der prøver på at... Han har simpelthen set mit diamantrør, og så tænker han, det er, hvad han også er. Wow. Det var lige det tighteste aim, det der. Men han har helt sikkert set mit diamantrør, og så tænker han, det vil jeg også have. Det var så awesome.
Bring it! Bring it, black man! Oh shit! Ej, han fik mig selv, om han var concussionated, som det officielt hedder. Oh yeah, I hit like shit. Kan jeg skyde med? Nej, det kan jeg ikke. Blev lige ristet. Øj. Headshots med den her, det bliver da ikke nemt. Når man rammer så dårligt smækker. Ej, jeg sigter også lige efter ansigtet. Sigt lige efter hans unibrow. Lige midten af det. Så jeg ramte ikke helt så godt. Skal vi til gengæld gå efter den der? Yeah. I will destroy your equipment until you die of it. Og lige en henvisning til... Oh, headshot. Hvad er det, den hedder? Den hedder hotshots, var det? Jeg tror, det er toren. Var han oppe og slås med Saddam Hussein? The formerly, the artist formerly known as Saddam Hussein. Rest in, rip in peace, man. Kan vi starte den anden, starte den her? Kan du takke den anden? Stay, man. I'm, I got him. I'm still alive. Hostile UAV above. Hostile care package inbound. Oh shit. That's not the sound of victory. Den er også forsvundt, den op. Så lukker den mig ikke hid længere med alt den skuld. Forestiller mig at omsmelte den, eller bruge den til at lave kammer med. Oh, jeg så lige noget der. Hello, my friend. Taste my diamond camo, bitch. Eller machine. Ikke at lige her. Vent der. Now we play the winning game. Teamwork. I shoot him, you back and tag him. Eller back him, det er vel egentlig teknisk set dem, der skyder dem. Og så tag him, det er. Jeg ved ikke. Og så er den døde Billy Bob. Billy Bob Joe. Nu kommer hans bror Bob, Bob Joe Billen Bob. Show me your face and I will show you a picture of a dead horse. Eller noget. Teach a man to fish and he will die. Oh yeah. One shot, 5 kills, som man siger. Står som en tumper og humper den der sten. Jeg skulle have vidst, at folk her i Mellemøsten, de er så judgmental, at de har skudt mig. Bare var derfor. Bare fordi jeg har en anden seksuel tiltrækning, eller hvad det hedder. Skulle det dømmes på det? Jeg kan ikke meget liv tilbage. Shit. What little life he has left, I will take from him. Like the duck he is. No. Okay. Det var ikke så lige action heroes med hovedbåd, det ville blive, men lad os forsøge. Haha.
Didn't hit me, man. Didn't even hit me. Oh no. Sixty sec. Okay. Oh! Ja, man kan godt se, det er virkelig helvede af gangløsten! Endnu en død soldat. Show yourself, I will kill you. Hostile lightning strike inbound. Haha. Lightning strike coordinates received. Inbound. Dammit. Det er hele tiden håb på, at der er for nogle headshots. Uden HS. Det tæller kun som halve kills uden... Sådan er det bare. Det er min personlige standard. Oh yeah, shot in the back. Kill confirmed. Skyder bare i blinde. Noget andet tappe. Welcome to the party, my peeps. Yeah, headshot. Great. Mujahideen, you will die today. Eller måske den dag. Oh. Hold on. Ah, den gik ikke. Forsøgte at bare lade sig med ind i de lokale. Stå og kigge mig lidt forvirret omkring. Det er måske den fejl, jeg lavede. Måske en måde, jeg kunne se det på. Men jeg står lokalt ikke og kigger sig forvirret omkring. Der var ikke helt så meget diamantrøg i den sidste del her, men jeg håber stadig sat pris på den her dejlige præsentation med det her dejlige diamantrøg, der sådan blev vist frem, hvor flot det var. Hvad det kunne bruges til, alle de multifunktioner, det kunne udsættes for. Og bare generelt at skyde nogle folk. Denne gang gik det ikke helt så godt med Kill Death Rage, du kan se. Så det var både personlig sejr og team effort, der faldt helt igennem. Men indtil næste gang. Må jeg have det godt døde.